det samme, og velkommen til Matrix Ultra Hardcore. Alle disse fine mennesker har valgt at joine, og vi skal spille Ultra Hardcore. Og hvad går Ultra Hardcore ud på? Jo, vi spiller på et map, der er 1000x1000. Vi spiller Minecraft. Og vi er tre på hvert hold, så vi er de tre hold, I kan se i hjørnerne her, og så jeg tilhører det fine, fine blå hold herovre. Fire. På holdene, der har vi hold 1. Det er Kovates. Det er Versinger. Det er Fred. På hold 2, der har vi... det derovre. Mikkel Wolf, Spirit og mig selv. Så, jeg havde sagt. Så har vi på hold 3. Det er derovre. Står ikke i rækkefølge. Brian, Slice og Don Tito. Og på hold nummer 4. Sidst og mindst. Nufi, Demetian og Lebreum. Ellers så spiller vi med nogle regler, der hedder, at man ikke regener. Det gør man ikke i Ultra Hardcore. Det er simpelthen Minecraft på Los Ultras. Og man regener ikke de eneste to måder, man regener på. Det er, hvis der man crafter golden apples. Eller hvis der man bruger health potions. Vi har nemlig valgt at ban regen potions, fordi de er en lille smule for OP. Så det er de to måder, man kan regen på. Man kan også regen med notch apples. Man, så meget guld får man nok ikke. Ellers så kører vi ikke nogen mining regler. Så der kan man bare vælge at gøre, hvad det er, man har lyst til. Og de eneste ting, vi har bandet ud over regen potions, det er potions i level 2. Så man må altså ikke bruge noget glowstone, når det er, man brewer. Ellers... så er det bare PvP, last man standing. Vi bliver spredt ud på mappet her lige om lidt, når det vi starter. Så lad os bare hoppe i private calls, og så ses vi om lidt. Yay! Ja! Yeah. Yay! Yeah. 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 God idé! God liv nu. Ah, shit. Oh, nej, Brian, stop, vent. Kom herover. Hvad så? Vi er ikke i gang endnu. Jo, vi er der gået i gang, er vi ikke? Nej. Vi bliver bare sendt ud. Du må ikke reparere det sej der. Hvad Lidt. Laver vi noget, nej, det gør vi ikke. Vel? Vi går bare tæt, no intros, no shit. Jo, det tænker jeg, altså jeg har ikke noget intro i hvert fald. Det var det sidste, jeg lavede det, det var på engelsk, og det er fandme mange år siden, jeg lavede det. Også mig. Og der er kaniner! Ja. Det er du ikke vant til at se, når du bare kun bygger. I yeah. Creative. Jeg bygger ikke kun i creative. Næsten. Vi er i gang! Oh. Jamen, har vi spiller tiden! Nå, fuck. Jamen, det plejer at komme sådan noget starter episode 1, og... Jamen, så som han har skrevet go. Nå, okay. Jamen, okay, hej. Ja, velkommen til. Velkommen til UHC på Matrix-serveren, sponsoreret af PvP. Vi er mig, Slice, så har vi Brian Anovich og Don Citro. Ja. Og vi vidste ikke, at vi var gået i gang, så vi stod der og pillede næs, mens de andre minede diamanter, så nu skal det vi lige... Fucking... ja, hvad hedder det? Hvad gør vi? Sender vi en ud og finder mad? Ja, og så mens nogen de skaffer ressourcer og sådan noget? Altså jeg er det her med at skaffe ressourcer. Jeg er rigtig dårlig til det her med at skaffe mad. Ja, vi skal ud godt... og finde en eller anden form for mad. Jeg kan godt gå ud og... Vi kunne faktisk allerede starte en hvedefarm, for vi har jo seeds her. Og vi kan jo lynhurtigt lave en hoe. Hvad, du får lige sådan et her, Citro. Værsgo. Yes. Tak. Så kan jeg lige give dig det her imens. Okay, og Brian, hvor er du henne? Er du lidt væk allerede? Nej, jeg kommer nu. Jeg var lige ude og skaffe nogle seeds. Vi har 10 seeds nu. Ja, du kan ikke lave den slags farm. Kan vi ikke? Nej, det tror jeg ikke, der er tid til. Det er der ikke tid. Vi skal ikke være på overfladen, Brian. Åh, for fanden. Jamen. Find noget. Alle dyr, du finder. Kaniner og køer for... og heste og får. Alting slår alting ihjel. Heste giver læder. Så jeg skal lige se, om vi kan finde noget. Stone her. Ja, for så venter jeg lige med at lave noget en pickaxe. Så husk ikke at blive væk. Det er ikke godt. Ja. Godt tip. Og flot, det første jeg møder hernede, det er selvfølgelig alle de nye sten, som jeg ikke kan bruge til noget som helst. Ej. Jeg skal have kul også. Okay, der er ingen stone hernede. Det er bare... Vi kunne lave charcoal. Ja. Det kan vi gøre i starten, det bliver vi nødt til, egentlig, hvis vi ikke finder noget sådan med det samme. Yes, jeg fandt en cobblestone. Vigtigt. Hold kæft, der er jo ikke noget mad her. Ikke nogen.
Ain't no thing like a chicken wing. I introen, som Saki lavede, der sagde han ikke, at vi har det, der hedder en gentleman's agreement, hvor vi har blevet enige om ikke at angribe hinanden de første 20 minutter. Så vi er fredet til at blive gearet lidt op. I skal ikke regne med, at Brian han dør i første episode, så? Altså, det kommer selvfølgelig at... Hvis vi kommer tæt på en kant, så... en skræmt af en ret, så... falder du ned, eller hvad? Det er der ret stor sandsynlighed. Jeg har fundet kul herover. Godt. Det, der, jeg har men det, der jeg har ikke nogen pickaxe. Jeg har det, der hedder sådan en tyngdekraftsmagnet. Så, det bare, så snart der kommer en kant, så er det bare... Vup, yep. Going down. Fordi jeg er rundt. Okay. Hvad mangler du, Brian? Skal du have pick? Ja, det ville være super. Okay, så kan du gå derned og, og grave et eller andet. Åh, der er et æble her. Og lad, lad være med at spise æblerne før. Ja, den skulle være golden apples, ikke? Jo, det skal vi bruge til golden apples. Det kan jeg huske nogen, der kom til at gøre en i sådan en. Og I skal heller ikke klikke dem på en hest, vil du helst. Så spiser hesten det. Nå, det er ikke okay, kan vi ikke lave noget hurtigt charcoal her, tænker jeg? Godt, der er mange dyr, mand. Finder du noget mad? Ja, jeg har fundet noget, men det er ikke det, er det store. Har vi nogle ovne? Jeg laver nogle lige om lidt. Jeg har lige lavet, men jeg... Kan du finde tilbage? Ja, jamen jeg har. Brian, okay. Tag lige det her, så... Jeg kommer op med nogle sten. Jeg laver lige lidt Brian har mad, mens jeg går på jagt igen. Glimrende. Du har sat noget charcoal over, eller hvad? Ja. Godt. Jeg håber, hvor stor var mappen? 1000 gange 1000, tror jeg, han sagde. Okay. Gør han, ikke? Det er rimelig stort. Ja, det er godt, jeg kan se en af dem. Jeg har opdaget en. Er der nogen, der har taget skade? Der er ikke nogen, der har taget skade nu. De er mod east, fra hvor vi er. Der er... Jeg så ikke, hvem det var, men jeg tror, det er Team Blå, fordi jeg har ikke det der zoom. Åh, man, det er Team Trals. Det sagde jeg dem. Hvis du fælder træer, så sørg for at fælde e-træer. Bare så vi får ikke æbler fra de andre træer. Kan man ikke? Nej. Hvordan kan det være? Okay, det er midt på dagen. Sådan er det. sådan er det programmeret. Mystisk. Har du fundet noget kul? Oh, yeah, right. Ja, bullshit. Altid det der. Okay. Jeg glæder mig til vores... vores den popper op med. Achievement. Okay, jeg har kul nu, så bare hive det der charcoal ud. Og godt. Okay, der er sgu ikke det store mad herovre. Lad os se. Hvor vi er lige nu. Det der. Hvor der er en kanin der. Det her er ligegyldigt. Altså, så vidt som muligt ikke tager chancer, fordi så... ja. Det der med, jeg kan da lige hoppe ned to blocks, og så ender det med, at man bare flyver ned. De små kaniner giver ikke en skid. Nej, ikke de små af dem. Har du lavet fakler, Brian? Ja. Okay. Jeg har ikke så mange, jeg har kun 6 på mig. Ja. Så du bare bruger de charcoal op til at lave fakler, for jeg har næsten 30 kulder nede. Jeg har 25-24. Okay. Fik du så lige op med mad. Fik vi smidt maden i ovnen? Ja, det har jeg gjort. Godt nok. Så vi kan finde nogle kære dyr her nede. Hvordan går det solen? Det er stadigvæk tidligt på dagen. Hvis du er ude at lede, så husk, hvis du finder sugarcane, så er det vigtigt at tage dem. Ja. Jeg skal lave enchantment dyrbør ting. Eller til at det der enchantment table. Ja. Er det så? Hvad hedder det? Jeg ved ikke, hvad det hedder på dansk. Fortryllelsesbord eller sådan noget. jeg ved det heller ikke. Det er også lige meget, ikke? Jo. Der er jo ikke nogen, der har Minecraft på dansk, er der? Det ved jeg ikke. Det er der sikkert nogen, der har. Smider du ting? Du skal nok ikke smide det i... Så er det bare lige i kisten. Okay. Oh, yes, mand. Dyr. Jeg har fundet kyllinger. Sweet. Det er super. Og de har sgu lagt nogle eggs. Hvad har du fundet her? Er det en cave, det her, eller hvad er det her? Nej, ikke rigtigt. Det var bare... Ja, det kan faktisk godt være ude til venstre, at der er noget. Du skal være forsigtig med monster og sådan noget. Det er rigtigt. Det er mega mærkeligt at spille det på den her måde, hvor man skal spille meget passivt. Du skal spille meget forsigtigt. Altså, hvis du vil overleve, selvfølgelig. Ja. Det vil jeg jo gerne. Vi vil jo gerne vinde. Det ville være cool. Det kunne fedt, hvis det var os tre til sidst. Det kunne være nice. Fuck de andre. Okay. Nej, vi må ikke bande. Vi må ikke bande. Åh, er det rigtigt? Pyt med det. Pyt med det.
Din ser kan godt tage det, Slice. Ja, det ja. Tror jeg altså også. Okay. Har I skudt op for monsterlydene? Ja. Jeg har reset sådan. Mit til default, så. Jeg har mit som på 36, det er meget mere end jeg plejer. Jeg plejer at have ned på 14. Stadig noget jern. Jeg har fundet masser af jern. Jeg har ikke ment noget af det endnu. Jeg forsøger at lyse den her cave op. Okay, det er den der mere eller mindre herovre. Godt. Så kan jeg mine alle de her ting her. Så. Masser af jern. Okay. Oh shit, Mikkel Wolf. Hvad sker der? Halv liv nede. På min er han... Nå, altså et halvt hjerte. Ja, halvt hjerte. Nå, ja, det betyder ikke noget. Han er bare gået over tre blokke høj et eller andet, sikkert. Ja, men det er stadigvæk, det er en start. Ja. Det er lige det halve, der gør det. Der er et stensvær til dig. Yes, jeg har noget mere mad med. Og der ligger kylling og fjer og æg i chesten. Prøv at tage tingene med nedenunder, fordi hvis der er nogen, der kommer nogen... Jeg har ikke nogen pickaxe på mig. Nå, okay. Men jeg har en ekstra, hvis du kan komme ned, så... Er du ved at tage det der kul? Ja. Har du noget kul, jeg må få? Jeg har taget chesten med. Har vi lavet et område, hvor vi... Nej, men jeg tænker, vi kan bare gøre det her. Og så kan vi spære det her op af. Ja. Smider lige chest. Det kan vi så bare tage hele lortet med ned, og så lukke af med jord deroppe. Det har jeg gjort. Nå, jeg kan lige gå op og lukke helt, faktisk. Ja, det er det. Ja. Det gør jeg lige. Tager du så alle de andre ting med? Ja. Pas på med at gå ind foran hinanden, når vi miner og sådan noget. Okay, det vil... Jeg er lige bag dig, mate. Okay. Jeg tjekker bare lige, om der er lidt flere. Så kommer jeg, hvor lang tid har vi cirka solen? Det er allerede ved at blive mørkt, kan du se det? Ja. Okay, jeg går ned. Har du noget jord? Jeg har en dirtblok. Okay, jeg smider noget her på gulvet foran, så kan du lige... Blok af. Luk, når du går. Jo. Okay, det ser ikke ud til, at der er nogle creeps, eller hostile creeps, så. Har I taget hunger endnu, overhovedet? Overhovedet ja, ikke. Jeg har mistet, fordi jeg har løbet rundt efter. Ja, det er selvfølgelig nok rigtig nok. Den der. Sådan der, sådan. Jeg synes godt, at mine lyde, de er meget lave lige nu. Ja, jeg har heller ikke rigtig hørt noget. Er der blevet... Ja, det er bare mig, der har blok ting. Havde du en pickaxe, Brian? Ja, hvor er den? Jeg er lige ved basestødet. Jeg kommer lige mod dig. Okay, lad os tage det der. Du må være her omkring. Skal I have noget mad, nogen af jer? Nej, ja, jeg er helt fuld. Jeg er foul. Jamen, jeg mener, skal I ikke have noget i jeres inventory? Jo, jeg har noget. Okay. Så. Der ligger også noget kylling og sådan noget i chesten. Jamen, jeg er så til at gå. Der var også noget jern, jeg satte i gang. Hvad level er vi på i 39 her? Smid det derhen. Jeg kan høre spider. Ja, jeg hører også den til min venstre side. Sound. De er rigtig gode at få, så vi kan få nogle burer. Ja. Jeg kommer op. Options sounds. Okay, jeg har det helt slået op. Jeg skal så mit højere op endnu. Havde vi noget kul? Jeg tror jeg tager det hele her. Undskyld. Det er bare, jeg skal bare måne nogle torches. Jeg har næsten en stack kul nu. Nice. Det kan man ikke få for lidt af. Nej, det er det. Men sådan har jeg det altid, når jeg spiller Minecraft. Ligger det i hvert fald en slags Minecraft der, så skal jeg bare have så meget kul som overhovedet muligt. Godt, jeg prøver at lave kul som et svær. Jeg hamstrer alting i rå mængder. Ja, nemlig. Det kunne være brug for også, det. Kunne være fedt, hvis, hvis man kunne lave et eller andet med de der nye blocks. Man kan bruge dem til et eller andet, tænker jeg. Ja, altså, det er bare pynteblocks, du kan lave polished udgave af dem, hvis det er. Der kommer sikkert et eller andet sådan ny ting, man kan lave, og så skal man bruge de der blocks. Jeg hører også en nederkop. Hvor er den henne? De er til vores venstre side, guys. Så vidt jeg ved. Jeg er lidt længere ned end dig. Ja, det kan jeg se. Jeg kan ikke se, hvor I er gået ned henne. Lige der, hvor vi går op. Nå, derp. I kan bare blive mindet videre ned af. Ja. I get it. Det er godt, vi går hver sin vej, fordi så er der større chance for, at vi finder ting. Ja. Jeg fandt lige noget iron her. Er den her? Jeg er lige her ved dig. Ja. Det er her et eller andet sted. Den er oppe et eller andet sted. Der ligger 9 iron i ovnen, som er færdig. Jo. Brug det til et eller andet. Lav i hvert fald en jernpik. Hvis vi finder guld, så skal vi bruge en jernpik for at samle op. Ja, gør det. Den fik jeg lige.
Og jeg havde den mine nedgang, da den kun er 2 høj. Ja. Det kan godt være, men det kan godt være, at min OCD ikke lige tager sig af, at vi altså spiller ultra hardcore, men... det går nok. Vi kan få et par boots hver. Ja. Ej, det kan vi ikke lige være. Jeg tror, vi skal bare spare op til chestplate, som ja, det første. Ja, vi skal alle sammen have en masse armor. Okay, jeg tror, jeg har fundet en cave eller sådan noget. Det er godt. Jeg er lige ved dig, siger du. Ja. Ja, det er sweet. Det er sådan en... jeg tror, vi finder en bane mineshaft her lige. Åh, det er det værste. Altså, det kan være rigtig godt. Det kan også være rigtig farligt. Okay, der er jern hernede, men der er også zombier. Ja. Pas på, zombie bait. Sådan der. Lad være med at tage nogle chancer. Ja. Der er ingen chancer. Flækker det bare. He's got bullshit. Vi skal næsten have lavet en spand til lava, tænker jeg, så vi kan droppe ud i hovedet på dem. Åh, oh, man, der tog jeg lige 2 damage. Ej. Det er ikke godt. Åh, oh, gå væk. Shit, der kommer en zombie. Gå væk. Ah, jeg fik den. Easy. Klarer du den, Brian? Ja. Åh, oh, man kan gå ud for hurtigt, der. Han sidder bare og holder tab nu. Ja, han gør det. Jeg har koordinaterne op hele tiden, så jeg kan sige dem til jer, hvis... Åh, oh, der er... Virkelig? Ja. Jeg spiller med det der medium, eller hvad det hedder. Nå, der var en zombie, der droppede næsten et helt sæt armor til mig. Ja, det er bare, hvis man dør, så har man altid... Ja, det er rigtigt. Scheisse skeletoner. Lav et andet, så du kan slå på deres fødder, måske, hvis det er muligt. Den var sådan nedad, fordi det er sådan, den stod op ved sådan en ruin... Okay, der var lava. Ja. Ej, jeg har fundet guld. Yes. Nice. Har du... Jeg har en jernhakke. Yes. Nice. Godt. Brian, vi kan ikke have, at du dør første episode. Nej. Okay. Der var en hule her, det er ikke så godt. Det er selvfølgelig ude i en hule, det her. Ja. Guld. Og lige over lava. Det er rigtig godt. Så det er bare forsigtigt, så det ikke ryger ned. Ja, ja. 3. 4. Der var 4. Du kan godt finde den tilbage, ikke, Brian? Jo. Nå, undskyld. Og Brian? Det var... Det tror jeg. Han er bare... Der er en heks. Okay, løb. Der er en heks. En heks? Løb. Hvorhen? Hernede. Inde i... Mig. Nej, her, der hvor jeg var i hulen. Okay, jeg lukker lige den der. Ja, bare lukke af i... De er bare værre end... en... De er sygt bedre. Okay, jeg fik lidt guld og lidt jern. Jeg går lige op og ser, om der er noget. Jeg har 25 jern. Så kom op med dem, så vi kan få smeltet og lavet nogle ting. Jeg er også ved at have sådan meget godt lag her jern efterhånden. Der er sygt meget guld hernede. Jeg fik Jeg tror hele tiden, du er Mikkel Wolf. Jeg kan ikke gøre for, at han har hugget mit skin. Hvorfor er det sådan en taber, der kan på noget selv? Det var fanboy, jo. Det var taber, Mikkel. Var det ikke det, han sagde, han var fan af dig på et tidspunkt? Var det det? Ja, jo, det vidste jeg ikke. Det vil han ikke have vide, de andre ved, ja. Det ved de nu. Ja, det ved de nu. Okay, lad os lige dele det her. Jeg skal sgu have det jern her med, jeg kan ikke bare gå forbi den. Ej, du skal ikke gå forbi jern endnu. Det er vi ikke, det har vi ikke nok til endnu. 16. Lad os tage nogle af dem der. Smid det op. Hvad var det her? Det er stort set færdigt, så kan vi tage... Jeg burde nok lave en pickaxe. En iron. Ja, det skal du helt sikkert. Hvad fanden gik op der? Okay, jeg har 4 guld. Og flint. Okay, værsinger, han er også nede på liv. Eller har mistet liv. Nå, det skal det blive stoppen ud til mig. Please stoppen ud til mig. Snubber lige noget jern. Ja. Jeg laver en breastplate. Ja. Der burde have nok til, at vi alle sammen kan få en nu. Så skal jeg være med at æde det der æble, der jeg spiser en kanin i stedet for. Sådan. Og jeg må hellere lige lave en ekstra hakke. Nå, jeg går ned igen. Ja. Eller vent, jeg burde lave en chestplate egentlig. Hvis... Nå, det tager for lang tid. Jeg kan næsten lave en til dig. Lige om lidt. Okay, så venter jeg. Sådan. Er du hop igen? Ja. Okay. Du får også lige en furnace. Det er altid brugbart.
Hvad så, Brian? Er du lost? Nej, overhovedet ikke. Det er bare, jeg ved eneste gang, jeg sådan er på vej tilbage, så opdager jeg mere guf, som jeg ikke kan. Jeg går fremad. Brian, har du en chestplate? Ikke noget, nej. Okay, jeg laver en til dig. Og kommer du op, eller hvad? Oh, det var første episode, boys. Yeah, tak fordi I så med. Næste gang. Ses i næste episode. Ja, det er jo fint.